tænker ofte på, om det bliver godt vejr, eller om vi skal huske paraplyen. Vi hører ofte om vejrforhold ude i verden og tjekker dagligt DMI. Vejret er en blanding af mange naturforhold og fænomener, og disse fænomener påvirker hinanden ofte i gentagne mønstre og udgør vores vejrforhold overalt i verden. Det er blandt andet disse mønstre, at vi indretter vores liv efter og forsøger at forudse, hvordan vejret bliver i den næste tid. Solen er en meget vigtig del for disse mønstre. Man siger også, at solen er vejrets drivkraft. Vand er den næstvigtigste bestanddel i jordens atmosfære. Da uden vand, så findes der ikke liv på jorden. Kort sagt, så fordamper vandet under varmen fra solen, og så drives det så rundt af vindene og fortsættes og udsættes for koldere temperaturer. Vandenes kredsløb er derfor med til at skabe de her vejrfænomener, såsom sne, regnbuer, hagl, regn, eller de der ekstremer, såsom orkaner eller tornadoer. Vandets kredsløb er et lukket kredsløb. Det vil sige, at der hverken bliver tilført mere vand til det, eller taget mere vand fra det. Vandet kan skifte former, og det kan transporteres rundt. Vandets vej rundt i kredsløbet kan være længere eller kortere. Der er 3 forskellige kredsløb. Det første er det korte kredsløb, det andet er det lange kredsløb, det tredje er det længste kredsløb. I det første kredsløb fordamper vandet fra havet. Det fortættes til skyer i atmosfæren, og det regner ned over havet. I det lange kredsløb blæses nedbøren ind over land, hvor det regner ned, ofte i søer, afløb osv., der fører vandet tilbage til havet. I den tredje og længste del af kredsløbet bliver nedbøren blæst ind på områder af jorden, hvor den falder som sne. Sneen lægger sig på områderne og afsmeltes kun i sæsoner. Når den smelter, sker der en afstrømning tilbage til havet, fordi jorden er for tør til at kunne optage vand. Jo mere nedbør, jo større afstrømning. Når det hele bliver ført tilbage til havet, starter kredsløbet videre. Det samme sker i dette forsøg. Her har vi en gryde med kogende vand. De kogende vand skal symbolisere de opvarmede verdenshave. Vores vand er ikke blevet opvarmet med solens energi, men med komfurs. Dette låg skal symbolisere de partikler i luften, som vandet kondenserer på. På låget kan vi se, at der dannes vanddråber, som er det, vi oplever som nedbør. Selvom mange tror, at det består af skyer i at dampe, men milliarder bitte små vanddråber og iskrystaller. Disse udgør en nimbussky, som er den mest normale sky, op til 500.000 tons vand. For at en sky dannes, skal den fugtige luft nedkøles til der, hvor vanddampen kondenserer. For at den skal kunne kondensere, skal den have noget at kondensere på i form af partikler i atmosfæren. Der findes mange forskellige former for skyer. De inddeles i 3 forskellige skystadier. De er 2.000 meter høje, 6.000 meter høje og 15.000 meter høje. De har forskellige former og forskellige egenskaber. De højtliggende skyer er tynde og hvide, og de forsager ikke nedbør på nogen måde. Til gengæld, hvis man ser dem, er det tegn på, at der kommer et lavtryk på vej. De mellemliggende skyer kendetegnes ved, at de består af vanddråber, en blanding af vanddråber og iskrystaller. De lavtliggende skyer ligger i 2.000 meters højde. De er dannet af vanddråber og nogle gange iskrystaller. Alt efter årstiden danner de nedbør i form af enten sne eller regn. For at forstå nedbør er det vigtigt at forstå dugpunktskurven. Jo varmere luften er, des mere vanddamp kan indeholde. Og modsat, jo koldere den bliver, des mindre vanddamp kan indeholde. Når luften stiger til værs, falder temperaturen med 1 grad per 100 meter. Vi kan altså bruge dugpunktskurven til at finde ud af, hvornår den har nået dugpunktet, eller skyen er blevet mættet, og der falder altså nedbør. For eksempel kan vi se, når det er 10 grader varmt, at skyen indeholder 10 gram per kubikmeter. Luftmasser skrives omkring atmosfæren. Disse luftmasser opvarmes eller nedkøles alt efter, hvor de befinder sig. Når en varm luftmasse møder en kold luftmasse, dannes det her varmefront. Den varme luft presser sig ind over den kolde luft i takt med, at det stiger til værs, hvilket så afkøler den her luftmasse. Og dette bevirker så i fugtigheden i luftmassen til at kondensere, hvilket så kan resultere i et moderat nedbør. Nedbør kan tage forskellige former. De kan både være flydende, de kan være faste, og de kan have forskellige tykkelse og forskellige fugtighedsniveau.
Alt dette afhænger af lufttemperaturen og temperaturen nede ved jorden. Vi har 4 forskellige slags regn. Den første er finregn, som efterlader meget lidt nedbør. De kommer fra lavtliggende skyer. Så har vi letregn, hvor de efterlader 2,5 mm per time. Så har vi moderat regn, som der efterlader 2,5 mm til 10 mm per time. Og kraftig regn, som efterlader mere end 10 mm per time. Det kommer fra tætte regnbyer, hvor det er pludselig og kraftig regn. Sne er ikke den eneste form for nedbør, der falder om vinteren. Det er fordi snefnug enten afkøles eller opvarmes af luftmasser, der er mellem skyerne og jorden. Her gennemgår snefnugene nemlig en forvandling, som afgør den endelige nedbørsform. De former, der dannes af regn, islag eller iskorn. Som sagt varierer vejrforholdene meget rundt omkring i verden. I Brasiliens Amazonasregion har meget kraftig regn i perioden fra december til maj, hvor der falder omkring 1330 mm regn. Dette skyldes blandt andet monsunregnen, som er langvarig kraftig regn. I årets resterende 6 måneder oplever regionen moderat regn og til tider let regn. I dette halvår falder der 476 mm regn. Monsunregn opstår på grund af de forskellige nedbørstyper i området. En kraftig opvarmning af jordoverfladen resulterer nemlig i konvektionsregn. Dette er fordi denne nedbørstype afhænger af termiske lavtryksområder og ses af denne årsag i troperne, eksempelvis Brasilien. Fænomenet er dog ikke ukendt, da vi i Danmark oplever det samme fænomen i forbindelse med varmetordenvejr i sommermånederne. En anden årsag er konvergensnedbøren. Konvergensnedbør ses ofte steder, hvor luftmasser svinges til værs på grund af sammenstød. Dette sker derfor primært ved ækvator, også kaldet ITK-zonen. ITK-zonen forskydes med årstiderne, og konvergensnedbør omtales derfor oftest med betegnelsen zenitalregn. Skandinaviens vejrforhold adskiller sig derfor, da vi i Norden oplever de fleste former for nedbør, da vores vejrforhold er varierende. Stigningsregn er et kendt fænomen fra Norges fjelde. Stigningsregn eller orografisk nedbør opstår, når en tør luftmasse presses op ad terrænet, altså over en bakke eller et bjerg. Her afkøles den til den når sit dugpunkt. Herefter dannes der regn, og temperaturen falder nu kun med 0,5 grader per 100 meter, indtil toppen nås. På den anden side af bjerget eller bakken vil luftmassens temperatur stige med 1 grad per 100 meter. Luftmassens vandkapacitet vil øges, og nedbøren vil holde op. Luften er nu tør og varmere på læsiden. Dette skyldes, at luften kun faldt med 0,5 grader per 100 meter, da det regnede, mens den steg med 1 grad per 100 meter på læsiden. Denne form for stigningsregn kaldes også fønvind. Begrebet fønvind anvendes ofte i områder med bjerge. Dette er også grunden til, at vi oplever mere sol og højere temperaturer i Skagen, sammenlignet med resten af Danmark, da vinden her kommer fra nord og derfor ligger i læ af de norske fjelde. Når lavtryk vandrer, forekommer cyklonalnedbør. Denne type nedbør opstår på grund af varmfronter og koldfronter. Da varm luft er lettere end kold luft, stiger den varme luft til værs, og der dannes et tæt fladt skylag som en forhøjning over koldfronten. Nedbøren bliver derfor sjældent særlig voldsom, men falder som en jævn vedvarende regn. Da koldfrontens hældning er stejl, har den en mindre udstrækning. Ved koldfronten vil den varme luft blive presset brat opad, hvilket forårsager meget tykke og en høj skydannelse, med en kortvarig, men heftig nedbør. Der falder i gennemsnit 712 mm nedbør om året i Danmark. Det forholder sig sådan, at der falder mest nedbør om sommeren og om efteråret, og mindst om vinteren og foråret. Grunden til, at vi får nedbør i Danmark, er i forbindelse med lavtryk, der sammen med fronter passerer landet og skaber byer, som enten giver os regn om sommeren eller sne om vinteren. Når lavtrykkens bane er lige henover eller tæt på Danmark, falder nedbøren som frontregn, når dette fænomen ses oftest om vinteren og om efteråret. Grunden til, at det regner mest om efteråret, er, at sommerens varme og fugtige luft nedkøles, så dannes nedbør. Selvom Danmark er et meget lille land, har vi mange variationer i nedbør. I Sydvestjylland falder der generelt mere nedbør end i resten af landet. Dette skyldes, at nedbøren er kraftigst, når den kommer ind over Jylland, og så stiller den af, når den trækker øst mod over resten af landet. Danmark adskiller sig fra andre dele i verden, da vejrforholdene primært afhænger af de forskellige klimabælter. Hvis vi for eksempelvis kigger på Brasilien, som ligger i det tropiske klimabælte, kan vi se, at der falder i gennemsnit 1416 mm nedbør om året. Og det kendetegner klimaet i det tropiske bælte. Det er dog ikke alle lande i det tropiske bælte, hvor der falder lige så meget nedbør. For eksempel i Egypten er der meget tørt og et meget, meget varmt klima, og langs Middelhavskysten falder der nok kun omkring 190 mm nedbør om året, hvilket er en stor forskel fra de 712 i Danmark.